I dette forsøg har vi brugt elementglas, ledninger, strømforsyning, 2 kulstænger, kulstnangsholder, amperemeter og 7 forskellige slags syrer, som er saltsyre 1M, saltsyre 2M, svovlsyre 1M, svovlsyre 2M, citronsyre 1M, eddikesyre 1M, oxalsyre 1M. Der kan aflæses på amperemeteret, hvor mange ampere syren leder. Vi sætter fokus på syrerne saltsyre 2M og eddikesyre. Eddikesyre var den dårligste til at lede strøm, og det er fordi eddikesyre ikke vil afgive sin fusionsolie. Derudover så bruger vi syren i dagligdagen, og derfor vil det ikke være smart, hvis eddikesyre var god til at lede strøm, når vi nu putter syren i så meget af vores mad. Saltsyre 2M var den bedste syre til at lede strøm, fordi den meget gerne vil afgive sine ioner. Vi kan konkludere ud fra dette forsøg, at syre, der ikke afgiver sine ioner så let, ikke er god til at lede strøm, og at syre, der gerne vil afgive sine ioner, er god til at lede strøm.